prikker sådan her. Der vil sige, så, nu kan dine fingre hypnotisere. Hvis du prikker ham i panden, så går han i trance. Tæt med alle sammen, når du er i gang. Er det syret, ikke? Skulle du endelig sætte den igen? Her er sov. Ja, lige præcis. Man skal bare passe lidt på, for nogle gange så kan det godt være sådan en magnet, der starter derinde i fingeren, der bare er den der deroppe i ens egen pande, der bare lige så stille og roligt bare glider og svæver deroppe imod det. Ja. Ja, du ved, hvad der sker, når den rammer. Lige præcis. Og dit navn, det er... Gon, dit navn, det er... Undskyld, det fik jeg ikke lige helt fat i. Hvem er det, der har det der grin derovre? Fedt. Hvor meget siger du, hedder? Se, nogle mennesker, jeg går, som lige trykker dem i panden, så ved de præcis, hvad de hedder. Ganske nærmest. Hvad siger du, hedder? Øjse. Hvis man trykker igen, så er det bare helt væk. Hvad siger du, tror du, det hedder? Hvad siger du, det hedder? Hvor meget siger du? Jeg skal bare lige høre, hvad var du sagde, du hed? Karen. Hvad gør du? Hvad hedder du, siger du? Karen. Hedder du Karen? Ja. Ja? Jeg ved sgu da godt, hvad du hedder. Læg lige det på tungespidsen om. Prøv at sige det højt, så er det bare fuldstændig væk. Indtil kommer sådan, brrrr, prøv at høre, hvad siger du, tror du hedder? Fik du den galt i halsen også? Hvad var du sagde, du hed, ven? Yes. I feel like a woman. Ja, prøv lige at kigge her på mine hænder en gang. I sætter godt træt, når det lort kommer. Så det er bare ned den der fantastiske følelse. Man bare siger... Så. Så er den helt højt ned. Jamen, det, jeg forstår ikke lige helt, hvad det her vil gå ud på. Og så er det glædet sig helt afsindigt at sidde med mælken. Det er mælken, der kom fra den her ko. Til 3, 2, 1. Ja, lige nok. Der var nogen, der ramte ved siden af herovre. Du faldt lige ned! Nå, må jeg prøve at komme ind og lige se, om der er sket noget. Den skal være hvid, ja. Den har vi også til dig herude. Og hvis det er dig, der vinder, så... En stol. En stol? En bestemt stol? Nej. Nej, bare sådan en klapstol, eller... Ja, okay. Klapstol, ja. Hvis det er dig, der vinder, hvad er præmien så til dig i dag? En flyvende gris. En flyvende gris? Sej. Er I med på den? Fedt. 1, 2, 3, statue! I halvvejs, er I klar? 1, 2, 3, statue! Nej.
træ, statue. Hvis din statue havde et navn, hvad ville den så hedde? Flad. Flad. Det giver mening. Ja. Hvad er der? Hvad er der? Skal jeg holde min kæft? Jeg tænker, at jeg sådan beder om at komme, men hvad er der? What the fuck? What the fuck hvad? Du ser rimelig skræmt ud heroppe. Hvad er der? Min trøje siger noget. Hvad gør den? Siger den noget mærkeligt? Hvad siger den? At du skal holde kæft. Okay, at jeg eller hun? At jeg skal holde kæft, at det er ikke særlig fair. Også det sidste. Lige nøjagtigt. Så må I godt sætte den ned. Men det øjeblik, jeg spalder rørstolen, så går bare i den dybeste tanke, så må I godt sætte den ned. Så ser jeg bare lige. Når man sætter sig ned, lige præcis, så er den der. Så er der bare godt i gang. Giv dem lige en kæmpe stor hånd. Og så må I have det fantastisk. Tusind tak for nu. Hvis der er nogen, der har brug for at finde mig på et eller andet tidspunkt, så kan I bare spørge herovre, hvor man kan det henne. lassekvist.dk. Ja, det er fantastisk. Tak.